skal ud på en gåtur. Okay, allerede der twister du den lidt. Lyngby har så meget at byde på. Så jeg ved ikke, five-a-side fodbold måske? Jeg nægter at spille paddle. Det er noget med noget sikkerhedsafstand, det her. Det kan jeg allerede sige, når vi begynder at gå så langt væk fra alt andet. Skal vi udskyde en bue? Ja. Okay, fedt. Det er jeg god til, det her. Nej, du skal passe på, hvad man siger. Goddag. Tænk så, at du er hjemme. Hej. Hej, jeg hedder Olivia. Hyggeligt at hilse på dig. Det er min dreng jo. Det er min held. Jeg skulle have haft min bue med, så det havde ikke hjulpet ret meget, kan jeg sige. Kan vi lige få et sportsligt CV? Jeg ligger nummer 1 på verdensranglisten lige nu. Jeg holder også verdensrekord og har vundet EM et par gange. Det kan jeg ikke helt hamle op med. Jeg har skudt for ungdomslandsholdet og har vundet bronze til ungdoms-EM, så rejser jeg for seniorlandsholdet nu. Vi har været Danmarksmester, os to sammen. Nu er det mixhold, så det er en her og en kvinde, der skyder sammen, på grund af, at det er det, vi skal skyde til OL. Ej, hvor er jeg monster glad for, at vi skal det her. Det er jo, det kunne ikke være bedre. Okay, vanvittigt. Alene det, der står en kikkert. Buen er altså et mytisk redskab. Nu begynder det at blive ydmygende. Alle burde skyde med bue. Det burde være en del af ens uddannelse i folkeskolen. For spat. Det kan jeg godt. For spat. Skal vi prøve at vise, hvordan det vi skyder? Bare fyr den bare. Yes. Til konkurrencer, der skyder vi 50 meter på en 10'er. 10 point, den er 6 cm. Og vi skulle gerne ramme ind for den, gerne 9 ud af 10 gange i hvert fald. Slap af. Så jeg tænker egentlig, målet det er at få dig til at skyde en 10'er. Hvor gammel er du? Må jeg spørge om det? Jeg er 19. Hvor gammel er du nu, junior? Jeg er lige blevet 23. Ja, hold nu op. Så. Sindssygt at være verdens bedste til noget som 23-årig. Lad os da slippe nogle pile og grine af mig. Yes, lad os prøve det. Sideværs. Roter. Strækt arm. Ja, det er meget godt. 50 meter, ikke? Fået briller sidste år. Der er lidt zoom i. Det har jeg mærke til. Der kunne godt have været mere. Så trækker du bare op. Jamen, det gør jeg da. Sigter igennem pibet der. Ja, tak. Giver du bare slip, når du er klar. Den røg sgu forbi. Gjorde den det? Ja. Det var en opvarmer. Det var en opvarmer. Vi ramte modden nu. Så vi prøver den her, så ruller vi den lidt ind. Ja. Der var måske 6 point. Ja, okay, altså. Den her kan jeg godt se. Det var helt off. Den første, den... Ja, den er råd til Hillerød eller et eller andet, ikke? Det er også ambitiøst. Altså en 10'er. Jamen, vi tror på dig. Så har vi rykket skiven op på 40 meter. Så skal du skyde 4 piler, og se om du kan prøve at ramme en 10'er der. Fuck. Ej, det bliver dårligt. Det er tæt på. Det er en 9'er. Det er en 9'er. Sidste forsøg. Ej, Ellers så må vi prøve 30 meter. nu begynder det at blive ydmygende. Den gav 0 point. 30 meter, det er normalt disciplin, man skyder, når man er 14. Jeg tror, det er, hvis man er mini og derunder. Det kategorien Mini? hedder. Ja. Ja, det er Så er vi på 30 meter. 4 skud. Tror du har den? Ja. Lav det igen. Goddammit. Lidt højt. Nu er den der. Jeg kan mærke det. Flot. Den er rød nu. Fuck. For spat. Det kan jeg godt. For spat. Har I nogensinde prøvet at tabe besindelsen under konkurrencen? Nogle af jer bare skudt pile ud i publikum i afmagt, eller hvad? Nej, dog ikke. 9 point. Nej, mand! Til venstre igen. Okay. Nu. Ja, jeg tror, det er 20 meter, vi skal prøve på. Nej. Den sidder samme sted. Nu man ikke skal blive frustreret. Ja. Det skal vi næsten ned lidt at se. Det skal vi. Det er svært at se herfra. Det skal vi da. Det bliver ikke meget tættere. Hvad vil dommeren sige her? Det er virkelig svært. Jeg vil godt give den til dig. Fedt, at jeg skal ud i en varekendelse for at få den igennem. Jeg havde faktisk en idé om det sekund, at jeg fik øje på jer. Så ville jeg mærke, at okay, vi skal skyde en bue. Det kan jeg faktisk godt finde ud af. Og så står vi her 20 minutter senere og kigger på en mosaik af en spredning. Må jeg ikke bare lige ønske jer rigtig meget held og lykke, når I krydser kongeriget Danmark og tager til Herning og konkurrerer i det her. Jeg går over og finder den, der står i fløjten. Jeg går dernede i græsset. Hillerød et eller andet sted. Yes, jeg finder den. Du giver ham den ikke, kan du? Jeg giver den lidt. Den var måske ikke helt.